fatter der flere brækker, end han gør. Så opsom. Jeg mener det. Den her sang har en eller anden form for hypnotisk kraft. Kan I to slet ikke huske noget fra festen? Marker, man kan ikke hypnotisere folk i virkeligheden. Den slags sker kun på film og i tegneserier. Har du helt glemt min 10-års fødselsdagsfest? Hypnotisøren, den fantastiske Finwich. Du troede, du var en abe? Helt ærligt, homie. Hvis der er én ting, du kan være sikker på, så er det, at der ikke er nogen, der kan hypnotisere. Undskyld, Holger. Jeg glemte, du er bange for primater. Ja, dame. De ser mig. Der er ingen, der kan rode med min underbevidsthed. Hey, hvornår gik vi herind? Mørkets mestre. Hey, gutter. Jeg har et spørgsmål, jeg har sagt. Er I klar til at få blæst ørerne fulde af Enigma-elever? For i dag afholdes den store bandbattle. I 2 år i træk har Mørkets mestre vundet konkurrencen. Men kan de tage sejren hjem igen i år? Vi har været på gaden for at tage temperaturen på de konkurrerende bands. Kimmy, det er så skønt at tale med dig. Du er så tynd. Det, som alle gerne vil vide, er det den frisyr, du skal have til showet, eller overrasker du os? Hårstylist-entusiasterne er så nysgerrige, og det er jeg også. Frankie, er det rigtigt, du synger playback? Og hvordan er det at leve i skyggen af Kimmy? Du kan, når du prøver at spille sej. Men jeg kan altså ikke tage dig seriøst med det hår. Din piger er eneste dårligt er. De har begge lune på lige penge. Ja, som om. Herr Langhorn, jeg skal på toilettet. Lige nu. Med far for at lyde som en af dine hjemmedrenge, kan du så ikke prøve at slå knude på den? Slå knude på den? Har du glemt den undervisningsfilm, vi så i sidste uge? Toilet